Hej så folkens, og velkommen til Minecraft. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle gå ind på Freeview og spille Towny, simpelthen. Og jeg kan allerede sige nu, at min computer den er ikke vant til, at jeg optager, altså det er ikke sikkert, at den kører så hurtigt. Men ja, sådan må det være, indtil jeg får råd til en ny. Så. Towny. Godt. Ja. Vi står inde i et hus, der er lige ved siden af mit faktisk, og mit hus det er ikke helt færdigbygget, så ja. Men som I kan se, så har den lidt problemer med at køre det her program, så jeg er lidt nødt til at bevæge mig lidt langsomt og sådan noget. Men jeg har en aftale med en, som jeg leverer noget forskellige ting til, og så tjener jeg penge på den måde, så hey, jeg har det clay, du mangler. Så venter vi lige lidt. I mellemtiden kan vi spise en bøf. Han mangler ikke mere. Okay. Så må vi finde et andet job. Vi kan ikke så godt bare skrive på. Ellers ja, så jeg er lidt tør for idéer, så hvis I har nogle idéer, så kan jeg jo altid lægge dem ned i kommentarerne. Det ville jo være dejligt. Så vidste jeg, hvad jeg skulle lave næste gang. Men ja, det her det er lønnen, hvad jeg har herinde. Jeg har lidt af hvert. Sådan lidt redstone, træ, enchantment table, diamanter, alt det der. Men som jeg sagde tidligere, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave i de her serier, så I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad I synes, jeg skulle lave, og I har nogle gode idéer, og ja, generelt bare, hvad I synes om det, måske også, så jeg ved lidt mere om, hvad I kan lide at se, og sådan noget. Men I skal stadigvæk bare huske, at jeg laver kun videoer, når jeg har tid, og jeg vil helst ikke have, at det bliver sådan, at I skal til at tvinge mig om at lave noget. Jeg laver videoer, når jeg har tid, fordi jeg går stadigvæk i skole, så jeg har ikke fuldt ud tid til det. Men jeg synes næsten, vi skal ud og mine lidt, så vi skriver da bare warp mineverden. Og så er vi der lige om lidt. Vent, det var måske en idé, at lige lavede noget først. Ja, det er måske en idé, at jeg lige lavede en hakke. Pickaxe, før jeg gjorde noget andet. Og det kan godt være, at jeg bliver stille på et tidspunkt, men det er fordi, jeg ikke ved, hvad jeg skal snakke mere om. Så ja. Godt. Så kan vi skrive kommentarer. Og ja, jeg ved godt, jeg ikke har texture pack på, men det er mere fordi, at hvis min computer samtidig optager og har texture pack, så kan jeg slet ikke styre den. Så jeg nøjes med ikke at have noget på. Og den her episode bliver nok rigtig kort, så I skal ikke tage noget af den. Men det er min første gang, jeg optager det her, så jeg tænker, at jeg skal lige have lov til at prøve det først. Og se, om det i det hele taget er noget for mig. Men ellers så kan det godt være, at det her måske bliver til en serie. Så ja. Nu bliver jeg stille igen. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal lave. Men jeg er død. Jeg er død. Sagde det jo. Ja.
Men så må vi slutte den her episode af med at vi simpelthen døde, og der var en, der tog vores ting. Ja. Men vi ses i næste episode. Hej.